Hej så, og velkommen til en ny video her på kanalen. Hvis I er nye herinde, så er det her ikke normalt setup, og det er fordi vi har lidt tekniske problemer med noget SD, nogle SD-kort og sådan nogle ting. Men det kommer lige til at være sådan her i den her video. Det er tirsdag, og det betyder runden der gik, så lad os bare hoppe ud i det. Superligaen er i gang, Premier League er også startet. Jeg tænker, vi starter ud med Superligaen, og der var en lille overraskelse i Nordsjælland, som spiller 2-2 mod Silkeborg. Silkeborg, som indtil videre har lukket rigtig, rigtig mange mål ind. Og et Nordsjælland, som ikke Nordsjælland hold, som ikke har spillet super godt på det seneste. De tabte i sidste uge til Randers, den vil vi inden se, Johan og jeg, sammen med to af vores kammerater. Og i denne uge, der kommer de tilbage 2-0 til Silkeborg i første halvleg. De kommer godt nok tilbage, men i 94. minut, der har Silkeborg altså chancen for at score. De får et straffespark, og Ronny Svarts, han brænder. Selvom at Nordsjælland får et enkelt point med, så synes jeg ikke, man kan være helt tilfreds. Silkeborg har set skræmmende dårligt ud her i starten. Og ja, jeg synes ikke, det er godkendt for Nordsjælland hold. De skal altså vinde nogle kampe her på hjemmebane, hvis de vil have en chance for at komme med i top 6. Så er der den næste kamp, og det er et OB-hold, som vinder 4-0 over Esbjerg. OB har indtil videre ikke set alt for skarpe ud, og tværtimod Esbjerg spillede vanvittigt godt sidste sæson. De blev nummer 3 og har spillet Europa League-kval i den her sæson. Det virker lidt som om, at de har nogle tømmermænd i forhold til Europa League, og det er så derfor, at de ikke spiller så godt lige nu. Til gengæld, OB har 4 skud på mål i første halvleg og scorer på alle 4. Så det, der må man sige, de er effektive. Det var så til gengæld lidt ned i anden halvleg og får ikke puttet kuglen i målet på noget tænkt tidspunkt. I hvert fald ikke, hvor det gælder. Men et godt resultat for OB, og hvis de kan finde det niveau til hver kamp, så ser det lige pludselig bedre ud, end det har gjort i de første par kampe. Og så er den sidste. Det er egentlig ikke fordi, jeg synes, at det var en super, altså en vanvittig spændende kamp, men det var Hobro mod Brøndby, og det er også det, jeg tænker, vi finder rundens detalje. Det er Hedelund og Vilcek, der laver lidt tiki-takker. Hedelund, der ligger den videre, og bagom støttebenet, så vidt jeg husker, med indersiden af foden eller hælen, og Vilcek, der så kører de lopper den hen over keeperen. Jeg synes, det er uden detalje. Jeg ved ikke, hvad I synes. Skriv det ned i kommentarfeltet, hvis I er enige, hvis I er uenige. Hvem skulle det så være? Men i hvert fald, så skriv det ned i kommentarfeltet. Og med det, så tænker jeg, at vi er færdige i Superligaen. For det Premier League startede også, og det hele startede fredag med Liverpool mod Norwich. Liverpool hold, som så skræmmende gode ud sidste år. Og egentlig grunden til, at de ikke vandt, det var kun fordi City var en lille bitte smule bedre. Og begge hold får en vanvittig god start. City vinder 4-1 over Norwich. Så god, rigtig, rigtig god ud i første halvleg. Det blev en lille smule ned i anden halvleg, men ser stadig rigtig god ud. Dog så blev Alisson skadet og er ude 4-8 uger. Og den her ude 8 uger kunne jeg godt blive lidt bange for Liverpools vejen, for det betyder, at der er nogle andre spillere, der skal steppe op. Jeg har fået hævet en fin reservekeeper ind, så det er ikke fordi, de er helt ude og skide, men det er stadig ikke en keeper, der er lige så god som Alisson. Så det er til gengæld, at City vinder 5-0 på udebane mod West Ham. Jeg har altså West Ham til at slutte mellem 10 og 7, så det er altså et hold, der er best of the rest, og de bliver bare revet midt over. City kunne sagtens have vundet med 2 eller 3 mål mere, og jeg synes virkelig, virkelig City ser stærk ud. Og samtidig, hvis man kigger på de spillere, de har på bænken, det er altså Bernardo Silva, som sidste år var en af deres bedste spillere. Aguero starter også på bænken. Jeg synes, der er mange spillere på bænken, som er vanvittigt gode, og Citys B-hold kunne sagtens komme i top 6. Som det er lige nu, og det er lidt skræmmende at tænke på, synes jeg. Det er nogle andre kampe, som overrasker mig en lille smule. Watford, Brighton, der vinder Brighton altså 3-0. Watford, som jeg synes er meget bedre end Brighton. De spiller på hjemmebane og taber altså 3-0. Det synes jeg var lidt overraskende. Så har vi en Burnley Southampton. Burnley spillede ikke bedst i første halvleg, synes jeg, men de får alligevel en 3-0 sejr. Og jeg synes, hvis man er Southampton-fan, så kan man ikke være helt tilfreds. Jeg så ikke anden halvleg, det skal være det indrømme. Men ud fra hvad jeg så i første halvleg, så var det altså Southampton, jeg synes, der havde flere chancer og krævede mest. Så en ugens overraskelse i selve Premier League, det er altså Bournemouth, der spiller uafgjort med Sheffield United. Et Bournemouth-hold, som var foran fra 62. minut ind til 88. mod Sheffield United, altså for at prikke bolden i kassen. Og jeg synes, det er ugens overraskelse. Bournemouth er, som sagt, ligesom West Ham, en af de hold, der skal være med til at slås om 7. til 10. pladsen. Og Sheffield
som er nye brygger, de må simpelthen ikke kunne tage point mod Bournemouth på hjemmebane. Så det var jeg lidt overraskelse over, men altså, det er jo godt for ligaen, der er sådan noget, sådan nogle kampe her sker. Arsenal vinder også, både Newcastle-hold, som jeg synes ser rigtig spændende ud i denne sæson, så der Arsenal-hold, der var en lille bit smule svækket, men stadig for at hede pointene hjem. Og man må sige, hvis man er Arsenal-fan, så var det vanvittigt vigtigt. Men ja, det var ikke vanvittigt køn for nogle af holdene, men det kunne have været fugl eller fisk. Jeg synes også godt, Newcastle, hvis de havde vundet, så havde man heller ikke kunne sige meget imod det. Så er der to kampe tilbage, som jeg vil kigge på. Det ene, det er Tottenham, som jeg ikke synes spiller vanvittigt godt ind til 64. minut. Altså Aston Villa, synes jeg klart indtil da, er dem, der spiller bedst, og de fortjener i bund og grund også at vinde ind til 64. minut. Men der kommer Christian Eriksen ind, og det bliver et helt andet Tottenham-hold, som kommer på banen, kan man sige. Det er bare for bare Eriksen, der bliver skiftet ind. De begynder lige pludselig at skabe chancer. De scorer tre kasser. Det så meget bedre ud, og jeg vil være bange, hvis jeg var Tottenham-fan, for at Eriksen skifter væk. Fordi han så vanvittigt god ud, og han beviste der, hvor vigtig han er for Tottenham. Og han smutter, så er det Lo Celso, der skal overtage, og jeg tror ikke, at Lo Celso er klar til at tage det ansvar, eller kan tage det ansvar i første sæson. Så synes jeg lige pludselig, at det ser lidt skidt ud for Tottenham. Så jeg vil håbe på, at Tottenham eller Eriksen forlænger med Tottenham, hvis jeg var Tottenham. De vinder, og ja, der er ikke så meget at sige til det. Den sidste kamp til gengæld, det er mit hold United mod Chelsea. Et topopgør, tør jeg godt kalde det, men United vinder 4-0. Tammy Abraham har et skud på stolpen rigtig tidligt i kampen. Havde han scoret på det, havde det set helt anderledes ud. Det gør han ikke, han rammer stolpen, og i stedet for kommer United på 1-0 efter 18 minutter på et straffespark, som jeg synes var rimelig tyndt. Jeg forstod ikke helt, hvorfor der var straffe til at starte på, men det blev dømt, og der er endda kommet VAR, så den bør være god nok. Og til gengæld, så er det United, der sidder på det meste fra anden halvleg. De har lige et par minutter i starten, hvor det ikke ser så godt ud. Men jeg synes, at tydeligt, at man kan se, at hvad Maguire han gør for holdet. Og det samme med Aaron Wan-Bissaka, som også spiller vanvittigt godt. Daniel James kommer ind og scorer. Og igen, Emerson har et skud på stolpen. Havde de scoret på det, havde han scoret på det, som jeg synes, man skal gøre 10 ud af 10 gange. Han står på kanten af det lille felt, banger den forbi, inden for rammen, men forbi De Gea, som ikke kan gøre meget. Så skal der være mål. I stedet for så sparker den op i krogen, og den rører langt væk. Og Daniel James der får scoret til sidst. Så selvom United vinder 4-0, synes jeg det er lidt misvisende. Jeg synes ikke, at United spillede til en 4-0 sejr, men det var det, der var resultatet, og jeg kan kun være glad og tilfreds som United-fan. Og så her til sidst, så vil jeg sige tusind tak, fordi du har set med. Og vi ramte vores mål med indsamling 50.000, så hvis du vil donere, eller så har set nogle af videoerne, eller noget som helst, så tusind tak for det. Jeg og Johan er vanvittigt glade for, at vi nåede det mål, og alle vinderne fra giveawaysene får altså bliver kontaktet i løbet af de næste par dage. Vi venter stadig lige med at få svar fra UNICEF, og lige snart vi gør det, så får I alle sammen svar derude. Så tusind tak, fordi I har set denne video. Hvis I kan lide den, så giv den et like. Skriv en kommentar ned under, hvem I synes, der har lavet rundt om detaljer, og så ses vi i næste video. Hygge jer.